21. december. Og så igen i morgen. Ja, mit navn er Esther, og det her, det er min broderi-julekalender. Jeg vil lige starte med at sige, at den her, den når nok ikke at komme ud til klokken 10, for jeg skal jo lige nå at lave en lille smule redigering. Fordi den første feriedag her, den startede med et vejr af raballer. Det var så... Ja, de her der ikke ved det, jeg har 4 katte. Der er sådan, lige pludselig så kunne jeg sådan høre, jeg var lige stået op, og så kunne jeg så pludselig høre sådan, hvad sker der? Og så var det Felix, der havde slæbt en levende mus med ind, og muntrede sig med den. Og lige pludselig 1, 2, 3, så forsvandt musen for han mistede simpelthen overblik over, hvor den der mus var. Så et eller andet sted her i huset, nu har jeg en levende mus, der pisker rundt et eller andet sted. Så når jeg er færdig med det her, og har redigeret og smidt den her op, så skal jeg nok på musejagt. Så, men nok om mus. Lad os komme til det, det drejer sig om, nemlig broderier. Jeg har faktisk 4 broderier i dag. Det er de sidste sådan små broderier. Hvis du følger mig på Instagram, så vil du vide, at jeg blev færdig med min første Heaven and Earth design. Den her kat. Den hænger faktisk lige der. Men den får jeg først at se i morgen. Det første broderi, jeg vil vise jer, det er jeg ikke specielt begejstret for. Eller jeg er ikke så begejstret for, hvordan det sluttede. Det er en af de sidste nye. Det er Soda Stitch Design. Det var et gratis mønster, jeg tror det var på Facebook-profilen. Ja, det var første gang, jeg skulle prøve at lave en anden form, og den er jeg godt nok ikke tilfreds med, men jeg gider heller ikke lave det om. Så det er, hvad det er. Den er syet på, jeg tror der var 18 count mørkeblå. Altså selve mønstret fejler jo ikke noget, men jeg tror, hvis jeg skulle lave det om, og det gør jeg ikke, så vil jeg lave det ovalt eller sådan noget, fordi den her form her, den er godt nok ikke nem at gøre noget pænt ved. Men som sagt, selve motivet fejler jo ikke noget. Og jeg gjorde så det, at jeg strammede det rundt om med noget tråd, og så satte jeg lige sådan et bånd i, så det kunne hænge. Så det var den første. Så var der en lille en af The Witch Stitcher, der hedder Mary Gothmoth. Og hvis I kan se det, så er det faktisk et sort juletræ med et kranium til stjernen. Det er sådan lidt anderledes. Og så fandt jeg i en genbrugsbiks, så fandt jeg en af de her gamle rammer her til en 10'er. Så den nupper jeg. Så det var til så ringløs. Så den er syet på en rest 18 count, der hedder Vintage Marble af Zweigart. Sådan der. Dem her kan I først ikke se, for de er ikke lige her i nærheden. Den tredje hedder Make Christmas Bright Again. Den blev lavet sidste år. Ja, det kan godt være, at jeg blev først færdig med den i år, tror jeg. Det kan jeg ikke simpelthen huske, hvornår jeg blev færdig med. Den var også i et blad. Der er lidt perler på os, men den ser sådan her ud. Jeg kan se perlerne. Perlerne sidder der i kransen. Det er de røde, der er perler. Og den har jeg så... Jeg skal lave noget mere med det her setup på det her pap, fordi jeg synes faktisk, det ser ret godt ud. At gøre det på den måde. Og det er også på en 18 count rest broderistof. Jeg tror, det har været sådan noget ikke Zweigart, jeg tror, det har været sådan noget DMC eller sådan noget. Eller også Permin, fordi det er noget stof, der er 30-40 år gammel eller sådan noget. Ja. Det sidste broderi, det er mega grimt. Jeg tror, jeg har lavet det, da jeg var en 11-12 år gammel. Det er ikke op at hænge, vil jeg godt sige. Men jeg synes lige, skulle se det. Jeg tror, det er syet på... Hvad hedder den count her? Count 4? Den hedder 4,4. Nej, jeg ved ikke, hvad den hedder på count. 11. Jeg ved ikke, hvad den count 8, tror jeg, den hedder. Den ser sådan her ud. Det er mit eget hjemmekomponerede mønster, forstået på den måde, at jeg fandt den her stjerne i et blad, og så satte den på 4 gange, og så fandt jeg den her kat i et andet blad. Og hvis man ser bagsiden, så ja, jeg kan vældig godt lide at trække tråde. Og jeg tror faktisk også, at jeg har syet med 6 tråde. Nej, det har jeg ikke. Nå. Men jeg kan i hvert fald se, at min sting,
de vender trods alt den samme vej. Så det er da altid noget. Så, men den synes jeg lige, at jeg vil vise jer, fordi nu er jeg færdig med at vise jer alle de små juleprodukter. Som sagt, i morgen, der viser jeg den der, som jeg glæder mig helt vildt til at vise jer. Og i den 22. og så den 23. der viser jeg den allerførste julesok, jeg lavede. Og den 24. der viser jeg det juletræstæp, jeg lavede tilbage i 91, tror jeg det var. Godt. Dagens pakke, det er en stor en, så der er nok garn i. Jeg havde ret, der er mere af det her. Og den her gang viser den næsten farve. Korrekt. Det er den, som jeg ikke kan huske, jeg har købt. Jeg kan stadig ikke huske, jeg har købt den. Men nu kan den da komme herned i. Så nu har jeg 4 nøgler af den. Og det irriterer mig, at jeg ikke ved, hvornår jeg har købt den. Eller hvor, for den sags skyld. Ja, hvis jeg har købt den online, så kan jeg nok finde et eller andet på det. Nå. Som sagt, i morgen, der optager jeg igen på selve dagen. Der er det jo 4. søndag i advent, og jeg glæder mig helt vildt til at pakke min adventspakke op. For den er, ja, ikke at de andre har været dårlige, men den her, den er bare totalt fed. Ja, husk min giveaway. Hvis du har lyst til at vinde noget, enten strik eller broderi, så gå ind og tjek under den 17. og hør mere om, hvad det der drejer sig om. Kan du have en rigtig god lørdag. Jeg vil gå på musejagt. Hej hej.